Lad os lave en rigtig god gamerfrokost. Det første, du skal bruge, er brød. Så skal du bruge 2 skiver ost. Så skal du bruge noget hvidløgspulver. Og sidst, men ikke mindst, smør. Masser af smør. Og smøret skal være blødt, så du starter lige med at give det en tur i mikroovnen på 10 sekunder eller sådan noget. Ej, det er ikke helt blødt nok. Vi giver det lige et par sekunder mere. Ja, sådan. Det der, det er meget bedre. Så skal det bare smøres ud på brødet. Sådan der. Det der. Det ser godt. Åh oh, ja. Oh, ja. Og så skal du på en varm pande. Du kan allerede høre nu, det bliver godt. På med osten, og så på med lidt hvidløgspulver, og på med den sidste skive brød. Husk mig at vende op af, og så dækker du hele tiden med lidt spanion. Så det kan holde på dampen. Når det er fået et par minutter, så vender du det. Åh oh, ja. Det er lige præcis sådan, den der, det skal se ud. Og så dækker du det til igen. Det der ser godt, at jeg bliver helt sulten, så skal man den over. Det skal man altid gøre med en grilled cheese. Kan I se det der, osten der? Er du ikke så meget til ost og smør, så er det måske ikke den rigtige frokost for dig. Men for mig, der er den awesome.